Nu er det her. Har vi altså overstået radio- og tv-perioden. Simon indså klart, at der var alt for mange, der lavede fjernsyn i Danmark. Det var der ingen grund til, at han også gjorde. Han sadlede om, og Lou Dantoft blev ansat i 56, kort tid efter Erik Fugleskov, og har så fulgt med op i tiden, og er en åbent dag i dag ansat som rundviser, underviser, lejlighedsvis på frilandsbasis i kompagnien. Og det må man sige, at det er jo dog noget af et antal år fra 1956, fra en tid i dag. Ordet er dit, Knud. Tak skal du have. Så vil jeg også lige fortælle en lille smule om min start i radiolivet. Jeg lavede min første radio, da jeg gik i skole. Jeg har gået i en almindelig stråtækskole. For det var sådan, i den by, hvor jeg var, der var der en stråtæk i den ene ende, og så var der en realskole. Og min far var smedesvend, og han havde ikke sådan de store finanser. Så den ældste søn ud af fedt kunne så ikke komme på realskolen, men de andre fire, de kom det der heldigvis. Og så i byen, den hed Ålestrup, og der var jyden, som var et cykelfirma, men som under krigen lavede et stort værksted for reparation af radioer for forhandlerne på Himmerland. De havde en annonce i det lokale blad, og skulle have en radiolærling med eksamen, realeksamen. Og da jeg ikke havde det, så kunne jeg jo ikke søge stillingen. Indtil en dag, min far, han traf direktøren, så sagde han, hvorfor kommer du ikke og søger den plads? For de vidste jo, at jeg var meget interesseret. Og så blev jeg inviteret ned, og så fik jeg en prøvetid på 3 måneder, og fik at vide, at hvis jeg ville lære lidt, gå til lidt privat undervisning, for at få nogle ting, så jeg kunne gå igennem et kursus ved Teknologisk Institut, samtidig med min læretid, så kunne jeg få pladsen, det fik jeg. Og så blev jeg udlært og var så et par år i Aarhus. Så var jeg soldat, og så var det, jeg kom til BAO, hvor jeg så var i 6 år, og hvor jeg så lærte Fugleskov at kende. Men vi skal jo i gang med det her med de maritime radioer, og jeg har 7 sider her, og det havde jo været meningen, at jeg skulle igennem det meste af det. Det kan jeg jo se, at jeg ikke kan komme. For det er jo en lang historie, men vi skal jo have startet på det. Og vi starter, ligesom Fugleskov før, med det samme billede fra maskinværkstedet. Og det skal vi have, fordi jeg kom jo med flyttevognen fra Struer til Aalborg, og til en ny lejlighed, som jo selvfølgelig skulle være færdig, men det var den ikke. Så vi måtte tage på hotel i den første uge, og flyttevognen med det hele blev kørt væk. Så hver morgen så mødte jeg i flotte blå bukser og med hvid skjorte. Det var det, jeg var kommet i. Jeg havde sgu ikke andet, fordi det lå jo i vognen. Og jeg gik jo på arbejde, og da der så var gået en 3 dage, så kom Simon hen, så sagde han, var det sådan, I gik klædt på BU, når I lavede chassier? Og det var det selvfølgelig ikke. Så da jeg havde været der i en god uges tid, så kom tyvesen og sagde til mig, at han ville gerne give mig et godt råd. Fordi Simon, han var jo jordens bedste arbejdsgiver, hvis man var accepteret. Og så synes han lige, at han ville fortælle mig, hvordan jeg nemmest kunne blive det. Han sagde, når nu der er gået en måneds tid, så kommer Simon en morgen, du frisk udefra, helt hen til dem, så tæt, så de kan mærke hans ånde. Og så begynder han at skælde ud. Han er i hvert fald bebrejdet nogle ting, han har fundet ud af i den første måned, vi har været her. Og så skal de bare, hvis de har psyken til, sagde han, skal de bare stå lige så stille foran ham, hænder ham på ryggen, se ham lige i øjnene og holde mund. Bare lad ham snakke. Når der er gået 3 minutter, så er han færdig. Og så skal de bare vente 5 sekunder og bukke, og så give dem til at arbejde. Der gik en måned, så kom Simon. Og jeg havde psyken den morgen, fordi jeg var i godt humør, så jeg blev sovende. Når han var færdig, så nikkede jeg, så tak.
og så gav jeg mig til at arbejde. Det er den ene skibvalg, jeg har fået i de 30 år, jeg har arbejdet under Simon. Så skal vi... vi skal lige have tyvesen. Ja. Der er billedet af tyvesen og sådan en dame. Vi ved ikke, hvem damen er. Men det er taget ved en fest i SP Radio et par år før jeg kom der. Men det var det ene billede, jeg kunne filme. Jeg var med til festen. Ja, du var med til festen, ja. Ja. Så er der en TV-antenne. Vi havde jo ikke noget signal i Aalborg, så vi måtte jo tage det fra Aarhus. Og derfor fik jeg besked på at få sat en antenne op på den andelsbolig, hvor jeg nu havde fået en lejlighed. Og der var jeg så smart, at jeg fik lavet det sådan, at de yderste separaturer, de kunne bruges til antenner til 10, 15 og 20 meter. Jeg var jo radioamatør. Og så nede under taget, huset, det var næsten 40 meter langt. Der havde jeg sådan en antenne, jeg kunne bruge til 80 meter og sådan noget. Men den røg jo selvfølgelig ind i alle folks radioer, så det havde jeg ikke så meget glæde af. Men det der, det virkede fint. Nej, det er for tidligt. Jeg kan ikke fortælle dig, jeg kan ikke have Nå, okay. Den dag vi satte den op, jeg gik selvfølgelig ud på boligkontoret med min tegning af den her mast, og den er 11 meter, og formanden og så forretningsføreren, de skrev begge to på den her tegning, fordi de synes, at det var i orden, at vi skulle have fjernsyn til Aalborg. Så jeg skulle selvfølgelig have lov til at få et signal. Så satte vi masten op, og morgenen efter, eller formiddagen efter, så ringede min kone til mig og sagde, at der står en mand herude, han er fuldstændig tosset. Og så var det jo arkitekten, der havde tegnet det her fine byggeri. Han ville ikke se den antenne. Han sagde til min kone, den skal ned, og det skal være nu. Og hun kunne så kun fortælle mig, at han havde sagt det. Så ringede jeg til kontoret, og så sagde, hvad er det her for noget? Ja, arkitekten har jo her møde i morgen kl. 10. Så jamen, det er da i orden, så må vi jo tage møde om det. Så gik jeg lige ind omkring Simon, fordi jeg synes, han skulle vide det. Så sagde jeg til ham, nu skal jeg ind til et møde her kl. 10, fordi han skulle have den der ned. Så sagde han, må ikke komme med. Så sagde han, nej, det synes jeg ikke, fordi jeg skal prøve i første omgang i hvert fald, så selv klare det. Så sagde han, lov mig en ting. I må kun sige et ord. Advokat, sagde han. Bare sagfører på, og så skal jeg score den ham. Nå. Så kom jeg til det her møde, og der var jo en lille snak frem og tilbage, mest mellem formanden og så arkitekten, for det var jo formanden, der gav mig lov. Så det var ikke ret længe, så blev mødet hævet. Og jeg havde jo sagt, at du kan bare komme med advokat, så skal vi nok finde ud af det. Og så da jeg var gået en uge, så mødte jeg forretningsføreren ned på parkeringspladsen. Så sagde jeg til ham, hvornår hører jeg noget fra jer? Jeg havde jo fået at vide, at jeg skulle nok høre. Ja, det eneste ord, han sagde, det var hold kæft. Når så da jeg var gået en uge mere, og jeg træffede ham, så sagde jeg, bliver der tænkt over med det her? Hold da kæft, sagde han. Jeg har aldrig hørt fra dig siden. Så Simon, han fik ikke lov at komme i retten. Så blev jeg jo sendt ud, fordi nu havde vi jo fået noget fjernsyn ud på et tidspunkt. Og det var så mig, der skulle køre rundt og hjælpe de sønne mennesker, som havde problemer med et af vores gode fjernsyn. Jeg besøgte nogle forhandlere og skulle være væk i en 3 dage. Og jeg rettede, det der var galt som regel, det var, at der var for meget grønt billede selvfølgelig. Og det kunne jo være en dårlig antenne, det kunne være andre ting. Jeg havde en dejlig lille træmmenøgle med. Af med bagfældningen og drejede lige lidt i mellemfrekvensen, så blev det et dejligt blankt billede. Og så var folk tilfreds. Men det var jo det, de ville have. At jeg så havde ødelagt definitionen på de 5 MHz, det var jo sådan noget andet. Nå, så går der jo 3 dage, og så kommer jeg hjem, og det er lige til fyraften. Og der sidder Simon og Kås og drikker en bajer, som de gjorde hver dag. Og jeg lukker døren op og går ind på kontoret, og jeg har nemt dårligt nok fået den åbnet, så skriger Simon, hvad koster den tur? Og det havde jeg jo ikke forventet, at han ville stille det spørgsmål. Jeg troede, at han ville spørge, om jeg nu havde også klaret det hele. Men han var mere interesseret i at finde ud af, om jeg nu havde været dyr i de 3 dage. Der kommer så billedet af fabrikken, den har vi set en gang, så den springer lige over.
Og så har vi her et billede fra monteringshallen i fabrikken, hvor I kan se, at der står masser af radioer op på vognen, og der står radioer alle steder. Og den dame, vi ser her, det er tilfældigvis min kone. Men vi er først en gift for 11 år siden, et år efter, at min første kone hun døde. Men det er hende, der sidder der. Og hun var i firmaet i 43 år, så hun kom også i 56 nemlig. Så kom, skal vi have et billede af Dansk Lund. Og det var jo så ham, der skulle lave den 16T, den første transistoriserede modtager for firmaet. Og det gjorde han, og dengang så, at den var klar til at skulle ud på markedet, så blev vi enige om, at den skulle præsenteres for nogen, der havde lidt forstand på radio. Og så skulle jeg køre med vores repræsentant ned til Esbjerg og vise den for firmaet Mads Olesen, for det var jo eksperter, de havde selv en radiofabrik for skibsradio, så vi kørte derned, og vi stillede den her flotte radio, så vi godt komme med den næste billede. Det er ikke lige præcis den der, for den er en enmandssender, men den var jo flot, den var grøn, den havde forkromede knapper og så videre. Og da vi kommer ind i Mads Olesens kontor, så sad sønnen og forretningsføreren derinde, og så satte vi den her radio midt på bordet, og så skreg de af grin. De lå flade hen ad bordet af grin, og så sagde de, I havde da for fanden, var det ikke tænkt jer, at fiskerne de skulle have sådan en grøn radio med forkromede knapper, med deres store fingre med skæl på og så videre. Vi blev jo lidt betuttet, fordi det var dem, der var vant til at sælge radio. Så sagde de, nej, en fisker han skal have en stor grå kasse med nogle store sorte knapper på, så er han bedst tilpas med det. Der var ikke andet for os at gøre, end at de fik da lov at høre den, men den spillede jo godt nok. Og det viste sig jo så senere, at der blev de jo en af vores største forhandlere, og de fandt jo meget hurtigt ud af, at de radioer, vi lavede, dem kunne de tjene mere på at sælge, end det de selv lavede, for de lavede kun én gang. Vi lavede jo 100 eller 500 gang. De var jo lidt billigere. Så vi gik senere meget ud af det, med Mads Olesen som forhandler. Det samme billede kunne vi godt bruge igen, fordi der skete jo det, at da vi så kom med året efter med enmandssenderen, så skulle den jo installeres rigtigt. Og det var så min opgave at finde ud af, hvordan gør man det, og hvad antenne skal man bruge til det. Og så fik jeg lov at låne en kutter i Hirtshals. Jeg fik lov at pille hans regnkøbingssender ned og sætte vores op. Og så eksperimenterede jeg med antenner i nogen tid, og for hver gang han kom i havn, så fik jeg en rapport på, hvordan det havde virket. Og til sidst så havde jeg jo fundet en antenne, som var god, som kunne trække strømmen ud af den her 1-watt-sender, det var det, der drejede sig om. Og det var selvfølgelig ved hjælp af en god, kraftig jordledning, og så en godt isoleret antenne, to tråde mellem masterne, hvor enderne de gik ned i et V, så de var parallelle. Det giver en god lav impedans, så kan man trække noget mere ud af udgangstrækkene. Så det kom til at køre fint, og de antenner har vi så lavet faktisk resten af tiden, når vi har skulle lave en trådantenne på en putter. Det er den bedste måde, man kan gøre det på. Det næste vi fik, det var så den der 26D, som er en 25 watts AM-sender. Det er jo ikke fordi 25 watt er så meget, men når man får de 25 watt ud i luften, så batter det jo noget. Og det er jo rigtigt, som Fruensgaard sagde, der skal jo en god kraftig jordledning på, og en velisoleret antenne, som for eksempel jeg sagde før med to parallelle tråde, så kører det fint. Og da vi nu havde fået den på markedet, så kørte den jo sammen med 16T, og det var jo med en dejlig radiostation og ikke for dyr. Det gjorde, at vi kunne eksportere den til Sverige og Holland og Tyskland og andre lande. Men vi kunne ikke eksportere den til Norge. Af den simple grund, at i Norge havde man vedtaget, at der skulle en sender have 12 kanaler, og vores havde kun 11. Og det lurede vi jo på, hvad det nu kunne være. Så viser det sig, at Simonsen, en meget kendt mand i Norge, han havde Simonsen Radio. Og det kom til at hedde Simrad. Og han sad i den komité, som bestemte, hvor mange kanaler der skulle være. Og han sagde, at der skal være 12, og så kunne vi ikke komme ind på det norske marked. Så skete der jo det, at
de norske fiskere, når de kom til Skagen og Hirtshals, så gik de ind og købte sådan en station. Det var jo ikke ret dyr, og så kom de hjem og fortalte Telestyrelsen, nu har vi købt sådan en. De første, de ville nok pille den ikke, fordi det måtte man jo ikke. Men der blev efterhånden solgt så mange, så de blev tvunget til at give os dispensation for at få den godkendt. Så den blev godkendt. Her ser man så, at vi var nødt til at lave en radio til hver formål. Og det vil sige, at den der år, 16T, den fik en efterfølger, der hed 46T, det vil så sige 64. Og så blev der en, der hed 46TD. Forskellen på dem er, at 46T, der kan man sætte en pejler til. Det kan man ikke til den anden. Det var for at gøre den lidt billigere, og det er ellers den samme radio. Og den på oven der, den havde kortbølge på, og det kunne bruges som nødmodtager. Der blev ikke solgt ret mange i Danmark, men hele den svenske storskibsflåde, de havde sådan en, så de købte en helt stor serie, de der store skibe. De blev også solgt andre steder i verden. Så skal vi se et billede med mange radioer. Rigtig mange endda. Jeg ved ikke, hvornår billedet er taget, jeg ved heller ikke i hvilken anledning. Men jeg kunne leve og forestille mig, at Simon han har skulle prale over for en eller anden, og så har fået lavet den opstilling. Her kommer vi så hen til det næste skridt. Det der, det er bælte, der er taget på Søfarts- og Marinemuseet i Aalborg. Og deroppe, der har vi den ældste, den sidder på enden. Og der har vi så den 100 watt sender, som var en virkelig, virkelig robust og god radio. Det er de dele, som rigtig var på den museum. Ja. Ja, det kan vi jo godt lige tage nu, at de radioer her, de hængte jo på museet over på Hobrovaleri i Mælkevej, som Simon han gav til museum. Men heldigvis så var det mig, der havde skrevet en gavebrev, dengang at vi leverede det maritime udstyr over til museet. Og der har jeg skrevet i gavebrevet, at det er som at museet blev nedlagt, så ville vi have det tilbage, og det fik vi. Det var også det eneste, vi fik. Alle de andre radioer i kabinet og alt, det var tabt. Det flyttede de til Helsingør, hvor det står den dag i dag, i nogle store kasser, og de kommer aldrig op og hænge. Men heldigvis så havde vi den samling der, og den fik vi så senere anbragt på Søfart og Marinemuseet i Aalborg. Den der 100 watt station, den var jo skyld i, at vi fik en stor eksport til de mange lande, og hvor vi generalagenter i rigtig mange lande. Og de teknikere, som de generalagenter, de havde, dem inviterede vi så til Aalborg på kurser. For det viste sig jo, at når jeg kørte rundt, blandt andet i den vogn, I så der før, fandt jeg ud af, at der var jo egentlig ikke ret mange, der kunne installere en skibsradio rigtigt. For når man havde købt en skibsradio, så havde skiberen jo den indstilling, så skulle installationen være gratis. Og så bliver det med 2x1 kvadrat til strømmen, og en dårlig jordledning, og dårlig isoleret antenne og sådan noget. Og det kan ikke køre. Det hjælper ikke, man laver en god radio, hvis man ikke sætter en ordentlig antenne på, og en god jordledning. Så det måtte jeg lære dem ude rundt om. Og vi var så hårde i firmaet, at vi sagde til vores forhandlere, sådan vil vi have det, og hvis I ikke laver det, så kan I ikke lov at sælge det. Og så kørte jeg rundt i havnen, og hver gang jeg så et skib, der havde en sejlende radio, så gik jeg ind ombord. Og hvis ikke det var lavet rigtigt, så ringede jeg til forhandleren og sagde, jeg står hernede med en sender, der kører det ordentligt, du har lavet det. Skal jeg lave det på din regning, eller vil du komme og lave det om? Og nogle gange så lavede jeg det på hans regning, og nogle gange så kom vi jo så og lavede det. For det skulle jo være i orden. Det var vores princip. Vi havde for eksempel i Italien, der havde vi mange teknikere, for det var et af de lande, hvor der var rigtig stor eksport. Der var rigtig mange store lystjagter i Italien, og det blev et prestigespørgsmål for dem at skulle have sådan en sejler 100 watt station. Og så hver år, der tog jeg til Genua i en uge, og i vintertiden, og holdt et kursus for alle de italienske teknikere, i stedet for at vi skulle have alle dem til Aalborg. Og så kom jo det, som Sven Ove fortalte lidt om også, at så skulle Simon jo have bygget en rejekutter. Og det var en 65-tons rejekutter, der blev bygget i Strandby.
Og den skulle jo selvfølgelig fange rejer. Det var det vigtigste, for Simon skulle jo også have lidt fortjeneste. Men der var den specielle ting ved det skib, at der var firemandsbesætning, men der var 5 køjer ombord. Og der havde Simon tænkt, at jeg skulle have den 5. køj, hvis jeg skulle med ud og lave radio. Jeg har også været med ud, men det var nu ikke ret tit, for de var væk 3 uger ad gang. Det ville jeg ikke rigtig bruge dem om. Hver gang han kom til Kræ, så var vi selvfølgelig op og kigge på at installere en anden radio og sådan nogle ting. I 66, der kom vi med den første VHF. Jeg ved ikke, om ikke det er på et af billederne. Det er det, du har fået op der. Nej, den er ikke der. Det er ikke den, det er før. Det er den der. Det var den mislykkede. Det var den Nielsen lavede, ja. Der havde arbejdet på den i et par år, viste sig, at den kunne ikke godkendes. Så vi måtte til sidst. Vi havde nogle prototyper, vi havde fået lov at sejle med. Og jeg rendte og ordnede og pillede op og ned. Men det kunne ikke godkendes, så... Så sagde Simon, ja, jeg vil have sådan en ind til mig, for den har skulle koste 1 million. Og så fik vi en ny ingeniør, og så fik vi lavet en VHF. Det var desværre 3 år, inden vi fik den. Og det er så den, der sidder der. Ja. Yes. Nej, det er den, der sidder derovre. Det var den første. Den derovre, den kom lidt senere. Så i 1970, så kom jo loven om SSB, og det er jo en af de lykkeligste hændelser, der er sket. Fordi det betyder jo, at alle skal have nyt udstyr. Og grunden til, at man skulle have single sideband, det var jo, så hårdt. Ja. Det var jo, at ved at lave single sideband, så kan man få dobbelt så mange kanaler ud af det. Og man kan ordentligt købe for omtrent 4 gange så lang rækkevidde, fordi teknikken er blevet bedre, modtagerne er bedre, de er smallere og så videre. Så det var jo en god fidus. Den første station, der kom, det var så den der T122, og det var jo... Ja, hvis du skal spare tid, så kan du lade mig fortælle om den. Jamen, det er i orden, det får du lov til. Jeg skal lige sige, det der, det er et billede fra Fiskeriinspektionsskibet. Og det er den skipper, der sidder der. Vi tager den næste. Ja, der. Ja, der kommer vi så til et nyt program. Og det er, at vi måtte også lave nogle radioer, der kunne køre på kortbølge. Der var et stort behov ude omkring i verden for at have en station, der kunne køre op til 8 MHz båndet. Altså 4, 6 og 8 MHz. Der på landjorden for eksempel, også på skibene. Men den kunne ikke godkendes i Danmark, for i Danmark siger man, at en kortbølgestation skal have alle kortbølger eller ingen. Så altså enten eller. Så den 8 MHz, den lavede vi til forholdsvis til udlandet. Der står 30 ambulancer oppe i Jørgen, der er lavet til Ghana. Og det var en gave fra, jeg tænker det var Danida, eller hvem det nu var, der gav de der 30 ambulancer. Og der skulle så sidde sådan et radioanlæg i. Det vil sige, det var en 150 watt station. Den var monteret op over føreren, sådan at ham og hans medhjælper, de kunne sidde og betjene det anlæg. Og så havde vi en 4,5 meter pisk på toppen af bilen. Og jeg har selv kørt nede i Afrika med de der, med noget lignende, men med samme type udstyr. Vi kunne fint række 1200 km for eksempel i Zambia fra ende til anden i landet. Mens vi kørte, det kunne godt lade sig gøre. Der er jeg som en ung mand. I 1975, der var vi på maritim udstilling i Forum. Og det var det år, Simon han fik navneforandring. For som man ser her, så står der en 46T i et springvand. Den stod ved oversprøjtet hele tiden. Der var selvfølgelig en fif i hovedet, der pludselig gav Simon navnet Simon Plask i stedet for Simon P. Og det skulle du forestille dig, at de var garanteret vandtætte? Ja, det var jo det, der var fidusen i det. Og de var jo altså delvis vandtætte. De kunne i hvert fald godt tåle det der. Så har vi billedet af den her der. Sammen med Ole Simon Pedersen, sønnen af Simon. Og så vores tekniker i København. Han hed Jørgensen og blev kaldt Jønne.
I tiden fra 1972 til 75, der fik alle iranske havne i Golfen, der fik de det udstyr der. 400 hvert SSB, de skulle have det sådan, at de kunne få kontakt med et skib, når det kom ind i Golfen, og så beholde kontakten, indtil de var oppe i havnen og oppe i den anden ende. Og det der, det er fra den største havn i Iran, og den hedder Khorramshahr. Og i de 6 måneder, som det eller rettere sagt, i de 3 år, der opholdt jeg mig cirka 6 måneder i alt i den persiske golf for at installere alle de stationer, der skulle være. Det der, det er det, man forstår ved et jordplan. Det er en stjerne, der er lavet af 8 arme, og det er 5 cm bredt kårebånd. Den lægger man oven på toppen af huset, hvis man skal lave en radiostation i anden sals højde. Det kan nemlig ikke nytte noget at lave en jordledning ned, så skal den i hvert fald være god. Og der ser vi så i en anden afdeling af havnen, af havnekontorerne. Der står 2 stykker 1 kW telegrafisender, og det var dem, de havde brugt, før jeg kom og lavede SSB. Og da jeg kom, så sagde de til mig, kan du ikke godt kigge på det der, fordi der kommer ikke noget ud i luften. Vi kan ikke række det, vi skal, og vi brænder fingrene på kasserne. Så, og de påstod en af dem, der var død af. Men det er nu så, hvad det er. Så dengang jeg var færdig med at sætte min station op, så koblede jeg mit jordplan på deres sender, og så gik jeg deres jordledninger efter, for de gik ned til jorden til nogle vandrør og sådan noget. Men for at prøve, da de havde fortalt mig, at de brændte fingrene, så tog jeg sådan en 60 watt pære og holdt på gevindet, og så satte jeg den hen bare uden på kassen, og den var lige ved at brænde af. Så meget HF gik der til spild inde i huset. Men det var over dengang, de fik det jordplan på. Så kom det helt store eventyr, ja, det var RT-144, en VHF, som Ole Petersen han lavede, og den var mekanisk styret synthesizer. Og det var det, der gjorde den billig. Et enkelt krystal, og så ellers noget mekanik. Mekanikken var lidt kompliceret, men det havde vi magt over, det kunne vi lave. Men den der blev solgt i 130.000 styk. Det var lige meget, hvor jeg kom i verden, så sad der sådan en. Om det så var på en flod et eller andet sted, så var han tilfreds. Det der, det er et billede af Porsvej. Og der flyttede vi over i 1980. Og der var jo 8.000 kvadratmeter. Det var jo noget andet, end det vi var vant til. Hallen der bagved, den var der ikke på det tidspunkt. Der er snydt her, for det billede er noget nyere. Men ellers ser hovedbygningen ud, som den gjorde dengang. Og det var det samme år, som Simon han holdt sit 50-års forretningsjubilæum. Og i den anledning, der skænkede han en komplet samling udstyr til Fiskerimuseet i Esbjerg. Og det var jeg godt sur over, for dem havde vi jo gået samlet og skulle gerne have det stående hjemme i huset. Men han ville godt være godgørende, og så skulle han give den gave der ned til, og jeg var nede med den, kan jeg huske, og jeg var godt sur over den tur, fordi det var træls. Samme år blev Ole teknisk direktør i huset, og så skete der en hel masse, og Ole, blandt andet, jeg tror det er ham, der tog initiativet, fik etableret en fabrik i Irland. Man kunne i Irland få nogle særdeles fine betingelser med skat og den slags ting, hvis man ville gå med til at holde eller beholde det, man stavlede op derover i 3 år. Det var betingelser. Jeg tror nok, at han ville meget gerne have haft, at de kunne have flyttet hjem et år før. Men det viste sig jo, at kvaliteten af det, de lavede derover, ikke var for god. Meget af det, der blev lavet, det skulle omkring Aalborg for sådan at være helt rigtigt. Derover lavede man 144. Det er en pragt, så var det sådan en radio. Det der, det er den første 1000, program 1000, vi lavede. Det var en 800 watt kortbølgestation. Og den, vi ser der, den er installeret i en stålkutter nede i Perth i Australien. Og dengang, at jeg havde lavet installationen der, så var vi ude på en prøvesejlads.
Så spurgte jeg skiberen, om ikke han, eller rederen, om ikke han ville ringe hjem til sin kone eller noget, for at vi kunne prøve den. Det havde han ikke sådan rigtig noget interesse i. Så sagde jeg, må jeg ringe til min kone? Men det måtte jeg godt. Og så kaldte jeg Lyngby Radio direkte fra Australien og talte med kone stationen, og man lavede duplexfiltre og moduler og sådan noget. Det der, det er det, der kaldes en tandemstation. Det er to stationer, der er ens. Det er reservestationen, og det er hovedstationen. Altså en telegraf, det er en telegrafstation. Det er en telegrafstation, der altså kan køre med 800 watt. Og hidtil havde man på de store skibe på over 1600 tons, skulle have en reserve og en hovedstation. Men man havde altid bare en lille reservestation, og så en hovedstation, der kunne klare det hele. Men vi fik den idé at lave en station, der kunne begge dele. Det vil sige, at uanset om de var i nød eller ej, så havde de det samme effekt og kunne gøre det samme. Så det blev... Det kørte selvfølgelig bare på 24 volt snødanlæg, og ja. Den kunne køre på nettet 220 volt. Det blev de meget begejstret for ved for eksempel AP Møller, så de købte 500 af dem med det samme. Så er sådan successivt selvfølgelig. Indtil den tid der i 82, hvor tandemen kom, der havde AP Møller aldrig købt andet end Dansk Radio og så MP Pedersen udstyr. Men siden vi fik tandemen ombord, har de aldrig købt hverken Dansk Radio eller MP Pedersen. Der har de købt sejner. Så kom der en ny station, der er 1000B. Det er den der. Det er en station, der er transistoriseret i udgangen også, og kører med 1200 watt PEP. Og den er meget brugt til for eksempel ambassadebrug. Det vil sige, at næsten alle danske ambassader, de har enten den eller den anden kortbølge til at holde kontakt hjem til Udenrigsministeriet. Og det tjener de millioner på hver år, fordi de kører med automatisk telex med dobbelt hastighed af det, man bruger på landjorden ellers. Og i stedet for at skulle køre det over de forskellige net til de forskellige lande, så kører de det altså direkte og tjener en masse penge på det. Der har vi Gamle Ørn, som han blev kaldt. Ole, han kaldte ham altid Gamle Ørn. Det er han ville ikke fotograferes. Jeg havde taget en serie billeder af alle de øvrige høvdinge i huset. Og så skulle vi også have et af ham. Så jeg gik hen en morgen. Han sad og drak sin te der. Så skubbede jeg lige døren op og tog billedet i det, han kiggede, så der fik jeg et godt billede. Men det var så godt, så han kom et par år efter og spurgte, om han måtte låne negativ, for han syntes, at alle hans børn og børnebørn, de skulle have sådan et billede. Det der, det er så de slemme drenge. Det er Ole til venstre, og så er det hans bestyrelse, som han lavede. Han lavede firmaet om, efter at han var blevet... med en chef, og det var fordi han ville ikke stå alene med investeringen og som ene ejer. Han havde tænkt sig at flytte til udlandet, og det gjorde han jo så altså også et stykke tid. Ja, det var i 83, at Simon han overdrog firmaet til Ole. Og der skal lige sige så, at de var jo ikke sådan helt enige i de to. Man kan sige, at de var rygende uklar. Det var sådan, så at på kontorgangen, når de kom forbi hinanden, så hilste de ikke på hinanden. Og det skete dagligt samtidig flere gange om dagen, at Ole og Simon kom og stak et stykke papir ind til mig. Kan du lige give det til min far? Og så måtte jeg gå op i den anden ende og give det til far. Så kunne jeg få et stykke papir med ned til Ole bagefter. Sådan stod det på i lang tid. Og problemet det var, at Ole han ville jo modernisere og rationalisere, og hver gang han kom med et forslag, så sagde Simon, nu har vi gjort sådan i 25 år, hvorfor skal vi ændre på det? Det var det år, da Ole han blev chef, så blev jeg forfremmet, kan man sige, fra servicechef til teknisk salgschef. Han havde den idé, at jeg skulle hjælpe vores salgsdirektør Kors. Han vidste godt, at Kors ville ikke have hjælp, men vi aftalte, at nu går vi derind sammen, og så ser vi, hvad der sker.
Så gik vi ind til Kors, og så sagde han, nu her har du fået en ny assistent. Knud, han er blevet salgschef, og du trænger til at få en aflastning. Det fandt han sig så også i, selvfølgelig. Og da det var gået 3 måneder, så indrømmede han, det skulle han skulle have gjort for længe siden. Så havde han haft det noget bedre, og han var begyndt at få lidt kvababnis. Og på grund af stress og lange rejser og sådan noget, det kunne jeg tage mig af. Alle de rejser til rederierne og til værfterne overalt i verden, det kunne jeg jo lige så godt gøre som ham. Jeg havde den fordel, jeg var tekniker og kunne fortælle folk, hvad det var, de skulle købe. Det kunne han ikke. Vi fik så lavet en ny type VHF, en såkaldt duplex VHF, og med femtonede opkald. Det var jo noget, man kørte med i nogle år. Det er for længst ude af billedet igen, og nu har man så fået digital opkald på de nuværende VHF-anlæg. Vi lavede også en skrambler, og det er jo den, der bliver brugt af fiskerne for, at de kan være fri for, at andre kan høre, hvor deres fiskepladser de er. Fordi for at kunne kode, det skal man have en skrambler i den anden ende også, selvfølgelig. Og så er der ikke nogen, der kan høre, hvad der bliver sagt, og det blev jo ret så populært. Også blandt smuglerne, der blev solgt en del. og princippet i sådan en skrambler, det var, at inden for forsvarets efterretningsvæsen ville man egentlig gerne have en skrambler i en rimelig pris. Den kostede 15.000, og dem, de skulle købe, som var NATO-godkendt, de kostede 100.000. Så de to stavlede sådan og skrambler op på en computer, den bedste de havde, og da der var gået 200 timer, og den ikke havde knækket koden, så sagde de, så kan vi godt bruge den. Så de købte nogle stykker af den. Så kommer vi til vi er 84, så er det Simon, han skænker fabrikken til museumsformål. Han ville jo forære Aalborg Kommune den. For ligesom at have hold i, at så var det jo sikkert, at der kunne blive ordentlige museum, og det kunne blive vedligeholdt. Men det måtte kommunen jo ikke. De må ikke tage sådan en gave. Så de foreslog, at det blev en afdeling under Danmarks Tekniske Museum i Helsingør. Og jeg har nær sagt, Gud bedre det, fordi chefen der, han hed Bregnegård, og han var ikke sådan helt almindelig, synes jeg ikke i hvert fald. Jeg havde fornøjelsen at være kontaktmand, og er det stadigvæk mellem SB Radio og så museer. Så jeg har haft en del med ham at gøre. Så fik vi en ny VHF, den hed 2048. Ja, det har vi ikke billede på. Har du ikke en billede på det? Nej. Er der slet ingen? Det har du ikke bestilt. Nej. Jo, den er der. Nå, okay. Den er deroppe. Så har vi set den, ja. Og den er på vej til at blive lige så berømt, som den anden nogen lavede. Den er kommet op i 100.000 stykker. Nu er du oppe på 40 minutter. Bare ikke for at jage med dig. Nej, men så skynder jeg. Ja, okay. Ja. Okay, det der er den nye fabrikshal, der blev bygget, fordi vi havde selvfølgelig ikke plads nok. Det er vist meningen her. Der byggede man 2.500 kvadratmeter mere på, så er der 10.500 i alt. Så kommer vi til Simons 90-års fødselsdag. Der står han og holder sin tale, og som altid, så var det uden manuskript. Han talte altid direkte. Der var mange mennesker samlet der, og han holdt en virkelig fin, man holdt en fin reception. Og der var en stor middag om aftenen på hotel for alle vi andre, der var i firmaet. Det der, det er så en GMDSS-station, det vil sige, da loven om GMDSS kom, der blev det jo besluttet, at alle skibe, der var 30.000 stykker i alt, der kom ind under den grænse, at de skulle have GMDSS. Ikke længere efter størrelsen på skibet, men efter hvor de sejlede. Og jeg havde den fornøjelse at sælge det udstyr til samtlige AP Møllerbåde. Man er begyndt at lave noget, der hedder en Inmarsat B-station. Det er en station, der kører op til Inmarsat-satellitterne. Og der kan man køre alle modes, alle typer modulation. High speed. High speed, ja. ISDN-hastighed.
Og det var samme år, 92, som Ole han solgte firmaet til STM i Tyskland og Radio Holland og SRIT i Holland og Belgien. De fik hver en 50%. Og konsortiet, de ejede i forvejen vores største konkurrent, nemlig Scanti. Og det vil sige, at nu kom vi så lige pludselig i familie. Og det var jo ikke sådan, fordi vi var ligefrem vilde efter det. Fordi det blev Scantis direktør, Peter Wange, der blev vores chef pludselig. Og det var en bet for mange af os i hvert fald. Og det viste sig også, at vores direktør i huset, Willy Larsen, han tog sit tøj og gik ganske kort tid efter. Så fik vi lavet den bærbare VHF. Den var 2 år forsinket. Og dem skulle der ellers være 3 af ombord i hver skive. Og det havde vi jo kunnet have meget glæde af, hvis de, den var kommet til tiden. Men det gjorde den ikke. Vi laver nu på fabrikken et udstyr, der hedder Iridium. Det er et udstyr, Motorola har udviklet og sendt 66 satellitter op i 780 km højde. Og der har for eksempel at begynde at købe sådan en til alle deres skibe, alle deres kontorer, fordi med en lille bitte antenne udenfor, så kan de snakke direkte alle sammen for $1 i minuttet. Og det er jo en sensation, når man ved, at man på Inmarsat B skal give 35 kroner for et minut. Så det lader til, at det bliver en god lille ting. Har du... Der har vi lige et billede fra Søfartsmuseet af de 3 store stationer. Og så har vi billedet af Simon derhenne også. Det tager jeg også, det der. Ja. Så skal vi lige have, kunne vi få Ole Sviller? Ja. Oh, nå, der har vi Ole. Han blev jo udlandsdansker og rejste til Belgien senere til Sverige. Imens han var der, der antog han en direktør. Og så var vi 6, der blev udvalgt til at sammen med ham kollektivt og lede fabrikken i den tid, han var væk. Da så der var gået nogle år, og han kommer hjem og har fået den villa der bygget om, som han ville have den, restaureret for 6 millioner kroner, så synes han, at os, der havde passet fabrikken dengang, vi skulle have lov at se, hvordan det var blevet. Så han inviterede os alle sammen på en tur derover, hvor han betalte det hele. Så skal vi lige have den sidst. Ja. Det er jo så undertegnet, der sidder der. Og da Fruensgaard var ved en ansat i SP Radio, så spurgte han mig, da han kom og sagde farvel, kunne du tænke dig om Dolborg, hvis jeg mangler en mand? Så sagde jeg, ja, det vil jeg gerne, for min kone hun er hollænder, hun vil gerne til en større by. Det havde vi snakket meget om, så det kunne vi godt tænke. Så sagde jeg, men betingelsen er selvfølgelig, at det er i orden. Så ringede han, der var gået et stykke tid. Jeg tænkte, der var vel gået en morgen, eller sådan et eller andet, fra marts til... Nej, ja, det var en gang i maj måned. Så ringede Fruensgaard og sagde, hvis du er interesseret, så får du en tilbud i morgen, Simon. Jeg fik et tilbud, og der så jeg jo for første gang hans påholdenhed. Fordi det, han anså for at være en rimelig mand, det var ikke det, jeg synes, jeg skulle have. Så derfor så... sendte jeg det tilbage og stillede en hel række op og sagde, at jeg skal have en lejlighed, jeg skal have indskud, og jeg skal det, og jeg skal det. Simon han sendte mig så et nyt tilbud dagen efter, og der manglede der kun 2 ting i, at det var i orden. Så sendte jeg det tilbage til ham og skrev, at vi må nok hellere stoppe det der, fordi jeg fik ikke nok kød for det et sted. Så ringede han fredag formiddag til mig på BO og sagde, at jeg vil skulle se giraffen nu, for jeg synes, jeg har strakt mig meget langt. Så sagde jeg, må jeg komme i morgen kl. 10 og besøge dem og deres kone? Ja, det må de da gerne. Så kom han, og så fik vi jo en kaffe. Og der var gået et kvarter, så vi skulle blive enige. Så var jeg ansat i SP Radio på de betingelser, jeg havde forlangt. Jeg måtte give mig en lille smule, så måtte han også give sig noget. Da vi så rejste os fra kaffebordet, så siger han, at han må ikke have lov at se resten af lejligheden. Vi har en dejlig stor fireværelse i en pæn stand og med pæne møbler. Og så kommer han jo ind i det fjerde rum, det er mit hobbyrum, og der ser han det billede
den store amatørstation, der står der med modtager det hele. Der trak han en stor dyb indånding, og så sagde han, er de radioamatører? Jeg sagde, ja, det er jeg, og det vil det også blive ved med at være. Så sagde han, jeg kan satme ikke lide radioamatører, for hvis man giver dem, hvis jeg siger, så sælger de komponenterne. Ja. Den gang Simon Pedersen ville nok have korset sig, hvis jeg nu viste ham den her gæld, som jeg har fået på dage siden. Sådan en lille iPad til lommecomputer. Alle de her præsentationer, jeg ser i aften, de ligger på den her også. Det er jo, hvad teknologien er. Han har simpelthen rystet på sit hoved, bottet i cigaren og gået sin vej. Det havde været en reaktion. Ja, jeg skal gøre mit bedste for at koge det her ned til 5 minutter. Der er sagt mange af tingene i aften her, og omkring museet har jeg lige en enkelt kommentar. Jeg vil bare sige, at da jeg kom til SP, var det fordi en gut, der hedder P. Sørensen, og senere Svend Hansen, der var leder af P. Sørensen, var leder af SSB-laboratoriet, og Svend Hansen på VHF-laboratoriet, de startede det konkurrerende virksomhed Dancom. Og Dancoms konstruktion blev på et tidspunkt pillet ned af et skib i Sydafrika, og vi fik dokumentationen op, og der kunne man tydeligt se, at for eksempel hele modtagerens diagram, det var SP's diagram, men det var åbenbart nemmere at vende den om, for det fik man tusset oven på tegningen, når man lagde et nyt stykke papir ovenpå og tegnede og skrev Dancom ned i hjørnet. Det var snydt ud af næsen. De havde dog fundet ud af, at modkoblingsmodstanden i lavfrekvens skulle tages fra eftertransformatoren for at få forregning af transformatoren med. Det kopierede vi så. Ja. Og de havde arbejdet i meget lang tid på det her udvikling, og de havde endda lånt pengene af Simon for, at det ikke skal være løgn. Og detaljerne står jo faktisk i de overheder, som vi tager med hjem, så det vil jeg ikke læse højt her. Men jeg fandt ud af, at transformatorerne kom fra samme leverandør som SP i den her station, vi havde pillet ned i Sydafrika. Og den mand, der designede de transformatorer, han gør altid det, når man ringer. Han tager en tegning, de er forløbende nummereret, skriver dato på, og så alle de tekniske detaljer. 3 dage senere har jeg prøvetrafon. Flink fyr, herlig måde at arbejde på. Men jeg tog jo så numrene, vi havde på SP, og numrene i det konkurrerende produkt, og lavede en lineær graf, så kunne vi bestemme inden for en 2-3 dage, hvornår at den her var bestilt. Og det lå jo langt tilbage i deres ansættelsesperiode. Så de var jo lidt flittige. Og de, efter ganske kort tid, så var der et billede af ingeniørerne, det konkurrerende produkt, det så ubeskriveligt færdigt ud. Og hvordan kunne det nu lade sig gøre? Der kom en stor retssag, der hed Nørhavnssagen, som FP vandt, og fik en erstatning, og de holdt så i 7 år. Men firmaet Dancom, da det så gik på rumpetten, var egentlig grundlaget for Dancol i Pandrup, industrieventyret i det nordjyske. Og det kan vi se lidt længere fremme her. Museet, det vender jeg tilbage til det billede der. I det, jeg kalder stamtræet. Se, det skete nemlig det, at de her udbrydere oppe i Dancom, for dem kom der shitmate, fordi Erik Rauf kom som nystuderende fra Sønderborg Teknikum, lavede deres første VHF'er, og han var uenig med ledelsen omkring udviklingen, og syntes det var forkert det man lavede, fordi det man udviklede til ville blive lukket ned som system, og man her skulle gøre noget andet. Nej, det skulle bare knytte sylten og gøre som han havde sagt, P. Sørensen. Og P. Sørensens bror er salgschef på HMP Antenner. Han synes det var en brølegod idé, så kunne de ikke lige lave det hjemme i kælderen, og så kunne de sådan lige lave et selskab sådan. Og så var der jo sådan en ny krusedulle på vej, men det opdagede P. Sørensen jo, så de blev lige bortvist en 3 stykker derude fra en ruf, og så satte de sig til at lave frekvenstillere, sjov nok, i nogle kasser, der lignede marineradioer. Og da der år gået, hvor eksklusivkontrakten den var ophørt, bum, så havde de lige pludselig på rekordtid en VHF, og det er så shipmate, det som i dag er simret. Og sådan har det altså kørt som knopskydning. I kan se den direkte linje hernede til Dancol, som igen har
udvirke en masse firmaer, ansatte fra Dankort og fra Dancom og fra Shipmate har dannet firmaer. Seeker Print for eksempel, det var min tekniske tegner, og han elskede at lave printene. Den vil han gerne lave lemme garagen om aftenen. Det blev til en kæmpe stor virksomhed nede i Støvring. Og det er noget, som er lavet, det her studie over den knopskydning, er lavet i et dokument, I kan finde på hjemmesiden, der hedder www.norcom.dk. Der ligger det dokument læsbart. Det her, det er noget jams. Og det fører lidt videre. Her er så alle logoerne for alle de firmaer oppe i Nordjylland. Og det er helt stenhammer sikkert, at alt nordjysk elektronik har rødder i SP Radio. Der er ikke kommet nogen udefra, så vi laver en butik heroppe. Det er mennesker, der kommer ud af SP Radio, som er grundlaget for det industrieventyr, vi har i det nordjyske. Så vil jeg lige drøne tilbage. Hvor gør man nu det? Få lige på tilbagepilen, den yderst nederst til højre, ja, den der. Og så får det der Simon og nej, den der, du har fingeren med. Yes! Baglæns. Ja, fanden er det for noget? Nå, ja, man gør det sådan her. Det der. Og så skal vi lige have klikket herude. Sådan. Dengang Simon havde foræret bygningerne gamle fabrik til Teknomuseum i Helsingør, der forærede han efter min viden også 18 millioner kroner til at skrue det sammen på. Og en farlig masse produkter, som skulle være på udstillingen. Og den dag, at museet blev indviet, var der taler af en socialdemokratisk borgmester, det er Kaj Kær Jader. Det var ikke så godt. Men alligevel. Han var der. Han var der en særlig anledning. Så var der direktøren fra Teknomuseum. Så var der lidt presset. Så var der Simon Peters personlige ven, Ville Nielsen. Og så kl. 11 om formiddagen, der ringede direktøren, som er en tidligere kollega til mig på BH, og spurgte om ikke jeg havde lyst til at være industrirepræsentant. Han vidste jo, at jeg havde været der. Og det kunne han jo tillade sig at gøre, for han syntes, at jeg skulle opleve den her indvielse. Nå jamen altså, jeg kunne nå at være op til kl. 2. Og da jeg så kom indenfor, så trippede alle rundt, og der skete ikke rigtig noget, og alle var lidt utålmodige og tænkte, hvad fanden er det her for noget? Det skulle starte kl. 2, og klokken var 20 minutter over, og så lige pludselig så går en hen og rører Simon Peters skulderen og siger, herr Petersen, hvor sidder fru Petersen? Ender jeg glemt. Så gik stafetten ud og hen fru Petersen, kom en lille sort taske sat sig, og så holdt borgmesteren talen, og der blev han hædret med Aalborgmanden. Det er den største udmærkelse, og det er Aalborgmanden, der står i det glas her, den største udmærkelse at give til en person i Aalborg by. Og der er ikke mange, der har set Simon smile. Jeg har set en antydning af smil, fordi da han fik Aalborgmanden, så tog han den med venstre hånd, emballagen, en æske med låg, i højre hånd, og så gik han ned på plads og satte sig, lagde æsken ned i skødet, løfte låget, Aalborgmanden ned i det hvide papir, lukkede den, tog den sådan her op, og så gjorde han sådan, lige nøjagtigt, men Og det er fordi, jeg skal nej, man havde virkelig svært til smil og vise sine følelser. Men jeg er så glad for, at jeg fik lov at se det der. Det var en ting, der frydede ham helt ind til benet. Jeg er aalborgenser, jeg er nordjyde, jeg har fået den største udmærkelse, og det er der næsten ingen andre, der har. Så han er i den sammenhæng jo blevet anerkendt. Og det var ikke fordi, han købte sig til det med den gave. Det havde han sgu nok fået alligevel med den elektronikudvikling. Yes, det var det. Hvis jeg lige må få ordet et lille øjeblik, ja. Jeg tænker jo nok, der er nogen imellem, der godt vil vide. Han er tidligere SP Radiomand, som er blevet administrerende direktør for hele firmaet ECI. Han har nedlagt alt på Sjælland, flyttet det hele til Aalborg. Og det er 2 år siden, og der blev selvfølgelig også det år et underskud. Det gjorde det også sidste år. Men i år, for det første halve år, der har man omsat for 180 millioner, og der er 9 millioner i overskud. Og man regner med at komme op på 400 millioner fra 18 til 20 i overskud. Det er første gang, i hvert fald i 8 år, der tjener penge. Det er jo et godt tegn. Og det er sådan, at der er kommet et nyt system, der hedder AIS, automatisk identifikationssystem, som alle skibe skal have efterhånden.
Og der sælger man et par hundrede stykker om måneden, og det er jo en produktion, der vil stige væsentligt i de nærmeste år. Og ud af alt det der, der er 95% det er eksport til i alt 90 lande. Nu er det lige det. Hvor mange er der beskæftiget? I øjeblikket er der kun 240, og det er jo fordi, man har set det fornuftige i at få nogen smidt ud, som ikke var til nogen gavn. Og så altså få reguleret det hele ind. Alle systemer er i dag strømlignede og virkelig sat på plads. Så det er derfor, de kan tjene penge. Igen. Ja, det kunne man også i gamle dage. Jeg skal lige fortælle én ting. I den tid, jeg var der, og hvor andre har været der, var der en husregel, der hed, alle kreditorer, maskinleverandører, kreditforeninger, hele dynen var betalt til 0 hver den første tirsdag eller den anden tirsdag i måneden, uden undtagelse. Og så var der penge på bankbogen oven i hatten. Da han havde betalt første afdrag på kutteren, han havde bygget selv, plus kølelægningen, to store afdrag, så kom bogholders Marie Rød, som var helt specielt gyngende, fordi hun havde hofteskred, og det var en dejlig dame, men havde en meget speciel gang, og hun havde fået sådan en skideballe, fordi der var trukket nogle få kroner på kassekreditten i banken. Det ville han ikke finde sig i. Jamen, herr Petersen, de har jo hentet så mange penge til den her fiskekutter. Så kunne du have sagt det. Og han havde nogen hjemme i kælderen. Ja. Det var det. Omkring museumsagen, så kan jeg sige, at det er ikke sagt de sidste ord i den sag. Jeg håber, at vi sammen med radiobranchen, redaktør Jørgen Jensen, som har været her i aften, kan få nogle artikler frem omkring situationen i Helsingør. Det kan ikke være rigtigt, at det skal stå og rådne i container, der ikke er blevet åbnet, siden det er kommet fra SP-museet i Aalborg. Det er en ufattelig måde at behandle en så utrolig gave på. Respektløs adfærd. Og jeg tror, at vi i Radiohistorisk Forening Ringsted og i bestyrelsen foreningen som sådan vil kunne bakke dem op om en ordentlig henvendelse til, hvad der egentlig er, der er foregået, og man kan få rettet op på det her. Som en lille bitte gave til hver af jer skal I have en flaske med hjem. Det er ikke noget særligt. Men velment, penge har vi ikke meget af, men det har været en fornøjelse at have jer her i dag. Tak for det. Og vi er sikre på, at hele forsamlingen kan bakke op omkring. Så en lille bitte ting her fra os. For at noget som det her kan virke, så har der været meget arbejde, og en stor del af det arbejde, det er lavet af Niels Holm, som jeg meget gerne vil have her frem for at modtage. Han har restaureret alle de apparater, der er overhovedet i museet, men også det SP-udstilling, der er lavet her til i aften. Det har han brugt en meget stor del af det sidste halve år på, og det skal han i hvert fald have en kæmpe tak for. Vi kan ikke lave sådan en aften her, uden at må vi jo også erkende, at lige netop de nordjyske produkter ikke er bedst repræsenteret på Sjælland, i samme omfang i hvert fald. Og der har vi haft utrolig glæde af Jens Aalykke, som skal komme herop. Han har været meget, meget large og givet os flere af de fine produkter, som står her. Han har måske ikke helt kunne kende dem, efter Nielsen har fat i dem, men jeg tror nu nok, at han ved, hvad det er for noget. Og det har Jens været meget large til, og det skal han i hvert fald. Nu er det jo sådan med Jens Aalykke, at han siger ikke så meget, men han arbejder så meget mere. Og da vi sidste år fortalte ved seminariet ved Ufon Arena, at i år ville det blive SP, og vi startede sidst i 20'erne, så har vi sidenhen snakket lidt om det og Slagelse. Og her er at tage med hjem, for det må være noget for Knud. For her er at den annonce, som kom i Gørlev Avis, som fortæller, at Simon Petersen startede i Smedegade 4 i Slagelse den 17. november 1927. Nej. Og den skal I have
med hjem til jeres samling i Aalborg. Som en lille detalje, jeg kan jo ikke lade være med også at bruge bare et øjeblik, så kan jeg fortælle, at Hede Nielsens Fond har skænket Radioudstyrs Forening og Ringsted efter en lille ansøgning, som er lavet, 15.000 kroner. 15.000 kroner til en glasmonter, som skal indeholde det komplette til 9.000 anlæg fra 1970, som blev solgt næsten kun på det amerikanske marked. De har en vurdering i dag af mellem 30.000 og 40.000 kroner med komplette store søjlehøjtaler, vil det fylde en hel væg. Det er fuldstændig dokumenteret med billeder af dem, som producerede det, og de kommer her sidst på måneden med dette anlæg, og det vil blive installeret herinde med en glasmonter, der er 3 meter bred og 2 meter høj. Ankommer i oktober-november tidspunktet. I øjeblikket har vi en Radio Merkur-udstilling i Ringsted Centrum, hvor vi har udstillet de 6 radioer, som vi har udlovet til Brands Klædefabrik, hvor alle har Radio Merkur på skalaen. En flot udstilling om skibet, et af skibene, der var jo 3 i alt, og en forklaring af hele forløbet, med kendingsmelodi og med orkester, Johnny Reimer og Victor Borge. Hele udstillingen, hele vinduet i Ringsted Centrum har vi hele måneden gratis. Vi har også udlånt til Musikhistorisk Museum en udstilling, der startede den 1. oktober. Den løber i 6 måneder. Det er en udstilling, der handler om musik igennem 100 år, hvor vi har udlånt en HMV-gramofon med 3 hastigheder og en vendbar pickup og den første CD100 fra Philips. Disse 2 ting er i perfekt stand og står nu inde i Musikhistorisk Museumsudstilling. I næste uge leverer vi 35 styk 21 tommer, der er måske en SP imellem, til Krøniken, som udvider fabrikken fra 15 til 30 damer. Og der skal vi altså levere 5 målepladser med teknik. Og der er vi ude og eftersøge den slags løgkolber. Vi har på nuværende tidspunkt, mener jeg, lige op omkring 12-15 stykker. Dem har vi lovet, at de alle damer vil blive udstyret med sådan en løgkolbe. Og vi har navne på firmaerne, som er kommet med det, således at vi får dem tilbage igen. Skal huske, at den første udsendelse i denne tv-serie, som I vil komme til at elske som radiofolk, den kommer den søndag den 4. januar kl. 20. Og efterfølgende kommer der 24 afsnit, eller 23, for der er 24 i alt. Hvad program kommer det? Det er på Danmarks Radio. Det er et budget på 140 millioner. Det er et? Ja. Så det håber vi, at vi hjælper med. Ring til Niels, så vi får dem tilbage igen. 4. januar kl. 20. Næste år, samme tid og sted, der har vi en temaaften om Magnavox Ultra. Jeg har talt med flere allerede, som kan komme og hjælpe os. Og der kan være mange andre, der kunne hjælpe i forbindelse med det. Mandag den 4. oktober, samme tid, samme sted. Vi har lige den her lille arbejdsweekend, som ikke så mange nåede at være med til. Og der vil være frit slag for medlemmerne til at komme igen den 18. og 19. Vi måtte aflyse, de havde lidt mange aktiviteter på det tidspunkt der. Og så vil jeg egentlig bare sige, at I skal have en lille frisk ting med. Mit lille blad, der hedder Satellitinformation, er udkommet i dag. Blad nummer 141. I skal læse lidt om satellitter. Og om en uge kommer jeg til Aalborg og laver et portræt af jeres satellitproduktion. Og det glæder jeg mig meget til. Tak fordi I offrer så meget tid på os. Så kan vi også ofre en halv time eller en time mere til at lytte på jer. Og tak for alle jer, som kom. Gensyn til kommende arrangementer, og ikke mindst til Magnavox Ultra, første mandag i oktober næste år. Tak for jer.